Hvis du gerne vil give dine kunder muligheden for at betale deres fakturer via MobilePay, så skal du blot tilføje det telefonnummer, de kan betale på, inde på dit fakturelayout. Start med at åbne salgsfanen, og i menuen til venstre under opsætning skal du så trykke på Design og Layout. Find så den skabelonsamling, du bruger til at fakturere dine kunder, og ude til højre for den skal du trykke på ikonet Skabeloner. Find så fakturaskabelonen og ude til højre for den skal du nu trykke på ikonet Layout. Her skulle du gerne se skelettet for dine hvor hvorpå vi skal tilføje telefonnummeret til dine betalingsoplysninger. Dette gør du ved på fakturskitsen her at trykke på den grå kasse, hvor i dine betalingsoplysninger står, eller gå ned i listen med elementer og finde det element, der indeholder betalingsbetingelserne. Hvis du bruger Economics standard skulle dette meget gerne være nummer 12. Ude til højre for det, trykker du så på blyantsikonet Rediger, og i vinduet, der åbner, skal vi dykke ned i tekstfeltet. Jeg ved godt, det måske ser lidt rodet ud, men som jeg også siger på de andre videoer, så hjælper jeg dig hele vejen. Hvis du i tekstfeltet scroller hele vejen ned i bunden, kan du lige lave lidt plads, før der står ved for sent betaling, påregnes rente, bla bla bla, og herinde så kan du så skrive du kan også betale med MobilePay på og så indsætte telefonnummeret. Hvis du gerne vil have, at telefonnummeret skal stå med fed, eller hele teksten skal, skal den indrammes af de her firkantede parenteser, og foran skal der bare være et B, og bagved så skal der stå skråstreg B. For at gemme de her indstillinger, skal du så lige trykke på den blå knap OK, efter du nu har tilføjet MobilePay som en betalingsmulighed på din fakturer. Og er du lidt nysgerrig på, hvordan det her vil se ud, så kan du trykke på knappen Vis med demo-tal. Dette vil så give dig et eksempel på, hvordan en faktura vil se ud, nu hvor du har tilføjet MobilePay som en betalingsmulighed.